Løgstør Parkhotel, hvor lørdag den 7. februar rammer ved et spektakulært skakarrangement. Stormester Peter Heine Nielsen spillede handicaplyn i 5 timer i træk. Peter Heine havde 2 minutter til hele partiet, mens modstanderne hver havde 5 minutter. Mange tilskuere havde fundet vej til Løgstør. I løbet af dagen var der vel flere hundrede besøgende. Tilskuerne kunne enten følge med direkte på brættet, eller følge med via storskærm. Men hvad er baggrunden for dette arrangement? Vi fangede arrangør Svend Norup. Svend Aarup, hvad er baggrunden for det arrangement på Løgstør Parkhotel? Ja, det er, at Peter Heine og jeg vi tit snakker om, hvad han kan gøre. Fordi han har så mange andre evner end det, at han har været Nordens stærkeste skakspiller i en lang periode. Han har jo opdaget, at han er en af de bedste skaktrænere og skakanalytikere. Og det har han jo dels brugt, når han har hjulpet Magnus Carlsen frem i verdenstoppen. Og nu siger man jo, at han har en meget, meget stor andel i Visvanathan Anands verdenstitel. Men udover det, så er Peter helt fantastisk til at spille lynskak. Og alt, hvad der sådan kan sætte fokus på skakken, det hjælper jo til at give skakken noget ekstra PR i Danmark. Og derfor har vi snakket om at bruge det, at han kan spille lynskak med 2 minutter mod 5 på uret til alle andre, til noget propaganda. Og det har vi luret på i adskillige år. Og nu fik vi så chancen her på Løgstør Parkhotel i dag. Og det går helt forrygende, synes jeg, ærligt talt. Så jeg tror, det er noget, man kan gøre andre steder også til gavn for skakspillet. Og alle steder med hjælp fra det lokale skakliv, der kan det blive til en slags skakfestival, som den vi har her i dag. Er der nogen, der kan spille lige op med Peter Heine? Oh, ja, det er, på de betingelser skulle der jo helst være. 2 minutter mod 5, det er noget af det mest ubarmhjertige, man kan tænke på. Men ham, der har vundet 2 gange over ham, det er Finn Petersen, og det har måske også lidt at gøre med fortiden, fordi de to, de var jo unge samtidig, juniorer samtidig, og der vandt Finn faktisk et par gange over Peter, og de har sådan et kammeratligt forhold, hvor der kan ske lidt ekstra. Det står 2-1 i dag til Finn, og han er vist nok taget hjem, så der får Heine altså negativ score. Der er 2, der har fået remis indtil videre, og den ene, det var Lars Meyer, som jo var gammel danmarksmester, så vidt jeg husker fra Gistrup, dengang de var toppen af første division, og så er det Ben Christensen fra Aars. Han fik simpelthen en stilling sat op, hvor man ikke havde mulighed for at bryde muren ned på nogen måde. Peter Heine tabte ikke flere partier efterfølgende. Her er det dog tæt på mod Jakob Åge Thomsen, der er fast mand på Brøndshøjs ekstra kort skaklige hold. Åben Thomsen kommer til at tilbyde remis i en stilling, der efterfølgende viser sig at være vundet. Dagens sidste modstander var Aalborg Skakforenings formand, Bjarne Sønderstrup. Pause til mad, drikke eller toiletten, som de siger, når man ikke spiser og drikker, skal man jo heller ikke på toilet. Nej, det er stadig ikke nogen tilbage, som er gået forgæves. Resultatet er jo faktisk blevet, at du har måttet af med 2, 3, 4,5 point. Så 45,5 mod 4,5, det er vel et rimeligt resultat, når man tænker på, at du kun har haft 300 minutter mod 200.
To tabs og fem remier fik jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Hvem fik den sjette? Jeg havde Bent Christensen, Lars Meyer, Niels Pedersen, Jakob Åbling og Arne Fjordside. Ja, så Mikkel Varlund. Nej, Arne. Hvem sagde du? Mikkel Varlund. Okay. Jamen, så er det kun 45. Ja, hold op, ja. Går ind. Jeg vil ikke sige andet, det kunne godt tænkes, hvis Peter har holdt til det, at vi vil prøve det andre steder eller en anden gang igen. Men foreløbig vil jeg sige, og det har ikke spor med det her at gøre, at hvis der er nogen af jer, der vil have lidt musikalsk humor, så kan I komme onsdag den 18. for der optræder jeg sammen med Kim Sjøgren her på hotellet. Det bliver forhåbentlig også meget muntert.